Tiden lige op på RC. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en ny episode kendte YouTuber show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tage seriøst. I dag der har vi Morten Mønster i studiet, som skal ud og stå på ski for første gang. Jeg elsker, at han nævner, at man skal abonnere på hans kanal, selvom han har 270.000 mennesker. Men anyways, glæder du dig til at stå på ski, Morten? Jeg kan ikke lige stå på skateboard. Jeg skal du ikke have det dårligt over, Morten. Når jeg skal stå på skateboard, så skal jeg ned på alle fire bare for at komme frem af. Men selvtillid har du da, Morten, når du nu står der og filmer dig selv med din award i baggrunden. Jeg har da også selv vundet en award. Jeg blev årets konfirmand. Er du ellers frisk nok til at komme afsted? Man kan godt mærke det tidligt om morgenen, ikke? Altså, jeg kan huske, at jeg havde min stedbror en ven med op på golfbanen, og det begyndte at sne. Hold kæft, de blev sure på mig. Specielt fordi jeg også vækkede dem klokken 9 om morgenen på en søndag. I må aldrig stole på DMI-venner, ellers så tæsker jeres venner jer. Hvordan går turen til skistedet ellers, Morten? Vi er kørt galt. Nå for søren. Jamen, det kan ikke være gået værre end dengang, min far skulle fra Danmark til England. Der skal man så med båden i Calais, men han endte hele vejen ned i Paris. Der må da også være koldt der, hvor du er, Morten, siden du lige var ude og få varme på dametoilettet. Nå, hvor fedt. Morten har lige mødt en fan. Jeg kan huske, at min far på vej op af, hvad fanden nu de hedder, de der trapper, der kan bevæge sig. Nå ja, rulletrapper. Ja. Der var der en dreng bagved, der så hej til min far. Hvor min far så troede, at drengen han var ved at bokse over, at han stod i vejen eller andet. Så han vender sig bare om og skælder ham ud. Og så var det bare en fan, der gerne ville sige hej. Men de ser det ikke slemt ud, de der bakker, Morten. Jeg kan huske, da jeg sidst var ude at ski. Altså ikke ude at ski, men altså ude at ski. Jesus Christ. Der forsøgte jeg at nyde den dejlige udsigt af bjergene. Men det eneste jeg overværede, det var bare en af mine venner, der bare kommer farne ned ad bjerget og bare kommer styrt ind af mine andre kæsekammerater. Hold nu kæft med at skrige, for fanden, jeg prøver at nyde udsigten. Ej, jeg kom selvfølgelig til hjælp. Hvad fanden tager jeg mig for? Men altså, jeg har ikke helt selv været uskyldig. Dengang jeg var 10 år, der kom jeg også til at køre barn ned på en kælk. Jeg ved ikke helt, om barnet er landet endnu. Det var også dengang, jeg jeg kan ikke lige at sige det ord. Porno for første gang. Jeg sad inde i stuen, hvor de sad og så det der porno, hvor jeg prøvede at læse Harry Potter. Men det er fandme ikke nemt at læse Harry Potter, når man hører lige der Bente. En anden sjov, faktisk pinlig historie, det var, at jeg ikke kunne klare at komme ned ad børnebakken. Jeg kan huske, at næsten alle mine venner, de bare på vej op ad den store bakke, og de står bare og griner af mig. Haha, for ligesom der taberen der. Ham der, ja, så godt nok jeres ven, det er jeg måske ikke mere. Ved I, hvad det værste det er? Engang børnebakken kunne jeg komme halvvejs op af. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, videoen gav godt grin. I må også rigtig gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge mere op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Hvad er det, du spiller, kvinde? Hvad? Get that shit out of my fucking house! Nu spørger jeg på kameraet.